Så har jeg lige hørt lidt om Amir. Det var altid meget rart, når vi lige har sådan en lille tidskammer. Det vi kommer igennem i dag, det er, hvorfor skal vi bruge Facebook? Hvordan ser en god Facebook-side ud? Do's and don'ts på en Facebook-side. Boost et opslag, eller lad være boost et opslag. Og så går vi igennem det at oprette en annonce i annonceadministrator, fordi jeg vil foreslå at ikke at booste, men det kommer jeg til. Jeg ved ikke, hvad booste er. Nej, det kommer jeg til. Yes. Men Facebook i dag i Danmark bliver jo voksende og bliver kun større internationalt. I dag er der ca. 3,3 millioner brugere og 3 millioner daglige brugere på Facebook. Og de her brugere, de bruger Facebook ca. 8 gange gennemsnitligt om dagen. Så man har sådan en god mulighed for at få pushet sine budskaber eller produkter ud til det, man tror er sin målgruppe på Facebook. Fordi sandsynligheden for, at din målgruppe er på Facebook er rimelig stor. Og så mange mennesker bruger Facebook dagligt. Facebook giver så udviklet de her redskaber, deres annonceadministrator, boost, opslag, så man kan komme ud til endnu flere mennesker, så man tænker i ens målgruppe. Men man kan også godt blive klogere gennem de her redskaber og finde af, hvem er min egentlige målgruppe på Facebook. Så det kommer vi også ind på lidt senere. Det man så skal huske. Ja, naturligvis. Det man skal huske på Facebook er, at push-linket i forhold til Google, som er, folk søger efter noget, de søger måske efter byggeprodukter, og på Facebook så skal man skabe et behov for de produkter, man sælger. Så hele tiden den der psykologi i at lægge, det er et uerkendt behov, man har på Facebook. Så det kommer vi ind på lidt senere, når man laver annoncer og opslag. Skriv til kunden og sige, altså, vi skal forklare, at de mangler det her produkt, de ikke ved, de mangler. De ved ikke, det eksisterer måske. Så ja. Og så er det meget målbart det hele. Altså de har nogle redskaber, ligesom Google. Ikke hvad der har været på AdWords, Analytics, ja. Men de har nogle redskaber, som er rigtig gode, hvor man kan se de forskellige ting. Så alt i alt, godt vilje at bruge til sin målgruppe på. Det første, man skal gøre, når man skal i gang på Facebook, det er at oprette en side. Jeg ved ikke, om I har oprettet Facebook-sider. Nej, det var nogen, der ikke havde det. Men jeg har også sjovt historie med, at jeg snakkede med en kunde den anden dag, som siger, Kasper, jeg er så forvirret over min Facebook-side. Så siger jeg, hvorfor det? Jamen, fordi den har fået venner og sådan ting. Jeg tænker, men det viser så, at jeg har oprettet 2 Facebook-sider. Den ene, som jeg sidder og kigger på, så helt almindeligt ud, og også været sådan forvirret selv. Og så har jeg oprettet en anden Facebook-side ved siden af, som en personlig profil. Så han oprettet sådan en profil på Facebook. Det skal man ikke. Man skal oprette sådan en side, og det gør man ud i venstre side på Facebook. Og så skal man vælge, hvad man har lyst til at repræsentere. Det eneste, der er rigtig vigtigt, er det, hvis man har en fysisk butik. Den er vigtig. Så kan du godt din adresse ind sammen med et kort, og så kan folk finde den vej igennem. Resten, der er ikke en store forskel på, om du vælger det her eller det her. Men når du siger, at man gør det ud i venstre side, ja, på Facebook. Så er jeg logget ind som mig, ja, lige præcis. Profil, det er nemt, og så opretter jeg min virksomhed, som jo ikke er mig, der ejer min virksomhed, men et sted, jeg er ansat. Ja. Så lidt ligesom samme problematik, som jeg synes, der er på LinkedIn, at man involverer sin personlige profil i. Hvad så, hvis jeg bliver kørt over en bus, eller... Altså, ja, jeg forstår godt. Du kan skrive til Facebook, hvis du ikke sætter adgang, men det typisk man gør, det er, at du giver administrator adgang til andre personer. Okay. Det har jo sat til mig til. Vi alle, eller i hvert fald en stor del af til mig, så administrator adgang til vores til mig sag. Jeg kan gå ind og skrive for os, Kasper kan skrive for os, og Michael kan skrive for os, og det kan vi alle sammen. Okay. Så i teorien kunne det også være en vedkommende ejer af din virksomhed, der går ind og laver den her, og inviterer dig ind som administrator. Så hvis der kun, altså, du kan godt sætte op, så der kun er en, der ejer den, og så er der bare andre, der har mulighed for at skrive som virksomhed. Okay. Så kun en administrator, men andre, som kan skrive på virksomheden. Så i det, man annoncerer sig, men så er det ikke mig. Fordi det der, eller også har gjort det forkert på LinkedIn. Nej. Der er det ligesom... Altså, virksomheden. Ja, jamen... Du kan så vælge, om du skal være dig selv, der poster, eller det er... Du går ind på din... Jeg kan lige vise det hjemme. Du går ind på din virksomheds side, og så poster du derindefra. Men når man så opretter en side, så vil man gerne have en god Facebook-side, som folk gider interagere med og kigge på og synes er interessant. Så det første, man skal gøre, det er at tænke over, hvad tilbyder min virksomhed, som kunne være interessant for mine kunder. Altså, og få det budskab ud i et sprog, de forstår. Det nytter ikke noget at skrive skriftspråg, jeg synes, det er bedre at skrive i talesprog. Det er noget, de kan relatere til, og det er noget, de forstår bedre. Og så har Facebook lige lavet opdatering til deres egen algoritme.
hvor de rater video, og især live video, rigtig højt. Så hvis du poster de her ting videoer, så har du større sandsynlighed for at komme ud til folk. Ud med dit budskab. Og især live video, det har du sikkert på at komme ud til rigtig mange mennesker, hvis man tør at bruge det. Jeg har ikke sådan rigtig fattet det der live video helt. Altså, ja, jeg kan godt se, at de siger, når man sender live nu, men så kan man jo sidde og se den senere, så er det jo ikke live længere. Altså, nej, det kan man selv vælge. Så gemmer den det bare, eller hvordan? Du kan selv vælge, om du vil gemme på din Facebook-side live. Hvis du kan gøre det lidt eksklusivt, så kan du... så kan man sige, nu har vi fået nye produkter, så kommer nogen og viser her, vi har fået det her nye, super godt til, du filmer sig selv, går rundt i butikken for eksempel. Jeg tror en Kvickly der rimelig god succes med at lave det her, og han kører rundt på sådan en... Segway. En Segway, så kører han rundt og filmer sig selv live. Så hvis jeg tæller som ting der er der rigtig mange, der interagerer med det. Så kan man gå rundt og lave sådan noget for eksempel. Okay. Altså det der er jo live, så hvis man laver fejl, så er det bare så er det bare det. Altså man kan sige, en idé, det kunne også være, hvis en virksomhed som os laver det, at I kan stille spørgsmål til os, i stedet for at I er her for at høre på os. Yes. Så sidder jeg og fortæller, eller Kasper fortæller, og så kan I komme med spørgsmål til os. Det er sådan det, jeg ser som virkelig fedt ved live udsendelser. En ting, jeg synes, der er meget fedt ved det, det er, som virksomhed, hvis jeg begynder sådan live, så hvis jeg liker jeres virksomhed, så får jeg lige en notifikation, og nu er, hvad hedder det? Lonnie. Og KL Byg, hvis det er virksomheden. Ja, KL Byg begynder sådan live. Hvad sender de? Så går jeg ind på det. Okay. Der synes jeg, det er rigtig flot. I forhold til almindelige videoer, så får du ikke notifikationer. Så live, hvis man så gør det. Rigtig. Vi tør. Jeg synes selv, jeg har fået filmet den anden dag. Jeg synes, det var lidt grænseoverskridende. Ja, det er helt grænseoverskridende. Og høre sig selv og stå og sige det. Men det, jeg også har, eller skal bruge, det er det her, der hedder Facebook Indblik, som er en lille redskab til at se, hvordan ens opslag klarer sig på Facebook. Om det er godt eller dårligt, det du laver. Så man går ind på sin Facebook-side her. Min ser måske lidt anderledes ud, fordi jeg har lavet en business manager. Men det behøver ikke gå ind i det nu. Men I går ind på jeres Facebook-side her. Og så vil I gå her oppe. Se, det hedder Indblik. Og når vi nu snakker om video og almindelig post, så synes jeg, det er et meget sjovt eksempel på os selv, at vi har ikke gjort så meget på vores Facebook før for et par måneder siden. Og hvis der mange posts, så kom ikke rigtig til så mange mennesker, der begyndte med at lave video. Så når internet virker, så laver Covisha at... Hvad for net er du på, Kasper? Det ved jeg sgu ikke. Ordner, det der. Ja, det burde være det bedste herinde. Nå, ja. Det var det ikke. Det burde det. Men så kan man så se her, ens opslag, hvordan de klarer sig. Så vi kan se hernede, hvor vi starter med at lave posts. Det kommer ud til 700 mennesker, 1000 mennesker, 500 mennesker. Du kan se, der er post her, og så er der en video med den der kamerafunktion der. Så kan man se her, vores kamera, det er kommet ud til væsentligt flere mennesker. Så det understøtter bare, at video, det er det, der er rated på Facebook. Det er det fede. Ja, man kan også, der er andre ting, man også kan se herinde, for eksempel hvis det du laver, det skaffer dig, skal man kalde det. Det er slikes, hvis folk afmelder sin side, så kan man også se det herinde. Så det er et super godt redskab til at holde øje med, hvordan dine posts de klarer sig i det store konkurrence, der er på Facebook, i at blive vist. Yes. Der er også, du kan kigge forskellige ting igennem. Jeg har ikke tid til at gå igennem det hele, men det er den vigtigste ting, synes jeg, når det gælder post. Jeg har et eksempel på en Facebook-side, jeg synes er meget god, som kommer ud til sine følgere. Jeg står selv meget på ski, og jeg elsker at stå på ski, så jeg følger den her Facebook-side her. Så er meget god til at komme ud med produkter og blogindlæg om hvorfor ski er fedt, eller hør ham fortælle om det her, eller... Så de pusher ikke sig selv så meget produkter ud hele tiden, og de er gode til... De gør ikke så personligt, fordi det er en meget stor side, den har 200.000 følgere, hvis nok. Men de er gode til at dele artikler, som man synes er interessante, og man gider at læse. Så helt inspiration for konkurrenter eller andre folk, hvor jeg synes, de har en god Facebook-side, det er altså ikke noget galt med. Så de har også masser af videoer og live-videoer engang imellem, så... Så skal man også have et opslag på et tidspunkt, så har jeg en lille tip her. Kort tip her til, når man skal lave et godt opslag. Det er forskellen på de to. Hvis jeg kigger på billedet, det var mest en kollega, der bruger det til grafisk arbejde, men
Det er teksten, vi kigger på her. I den første, så er den her se mere-funktion. Og der er en uden her. Det viser sig faktisk, at hvis du har det her med i dit opslag, så er der, jeg tror, der er 300% flere, som klikker på det og kigger, det må jeg tage mere af det her. Så hvis du sørger for at skrive noget interessant her, så hvis information kommer hernede under, så vil folk synes det er interessant, og tænke næste gang, du laver et Facebook-opslag, så tror jeg også se mere. Så det er sådan det synes jeg er et meget godt lille tip. Du gør det ved, at du skriver, du kan også lege lidt med. Så man endelig opslaget, så trykker man lige enter, laver et mellemrum på den måde. Så nu sidder jeg ligesom publikum, så det jeg hører dig sige, det er, at man skal simpelthen lave en form for cliffhanger i sin tekst. Lige præcis. Okay, perfekt. Så har jeg også nogle don'ts, man ikke gør på en Facebook-side, som jeg har været lidt inde på, men det vil udelukkende have fokus på sin egen virksomhed og bare snakke om sine produkter og hvor god man er selv hele tiden. Jeg synes, det er godt at inddrage blogs, hvis man har det på sine sider som ting. Link det på sin Facebook, interessante emner, i stedet for bare, hvis jeg sælger fodboldsko. Se min nye fodboldsko i grøn, se min nye fodboldsko i rød. Det gider folk, det gider folk ikke til, hvis ikke læse, så sørg for at komme noget interessant der. Ja, og vise, hvem man er. Tag nogle billeder af jer selv, hvor I står i virksomheden, og det fungerer rigtig godt, og det vil folk kan se, og folk synes, det er fedt at se, at der er mennesker bag virksomheder. Og så noget, som de fleste virksomheder i dagens Danmark, de godt er klar, man skal svare på kritik på Facebook. Det nytter ikke noget at ignorere, hvis folk skriver en besked til jer, eller skriver en dårlig kommentar til jeres billede og tænker, hvad er det for noget der? Så svarer man bare stille og roligt og kommer med en konstruktiv dialog. Det er vejen frem. Men det har jeg ikke hørt om shitstorm, som ting, hvor folk ikke svarer. Så vigtigt, svar på spørgsmål. Og så den sidste, du er kommet i et dårligt selskab. Det ved jeg om I, hvis du har lige mange likes på jeres Facebook-side. Nej, det er derfor jeg sidder her. Perfekt. Jeg vil rigtig gerne have det. Ja, fordi man kan godt risikere at få rigtig mange likes på ens Facebook-side, som er fuldstændig ligegyldige. Hvor det er bare folk, som hvis I har konkurrence, som bare liker siden derfor, og egentlig er fuldstændig ligeglade med jeres produkt ellers. De folk, de interagerer ikke med jeres opslag. De synes ikke, det er interessant, og de er der bare. Og I vil følge, når I poster ting, tænker, fedt, nu har vi noget til vores følgere. De er ligeglade, fordi det bare er stort til likes. Undskyld mit sprog. Ja, det er dårlige likes. Og Facebook, de går og ser, hvor mange ser det, og hvor mange klikker på det. Ja? Jeg har en, der gerne vil join. Ja? Okay, tak. Jeg kan godt forstå, at Ja, vi er jo i gang, så jeg håber... Det er ikke godt, du bare starter forfra. Du fortsætter selvfølgelig. Ja. Men så Facebook, de går til en rater her, og ser, hvor mange ser det, og hvor mange klikker på det. Og hvis der ikke er så mange, der klikker på det, så synes det er sandt, kommer det bag gode opslag, som bliver interageret med. Så på den måde, så kan man have gode likes på jeres Facebook-side. Når vi nu laver vores gode Facebook-side, og vi laver et fedt opslag, så vil vi gerne ud til mange mennesker. Og den mest basale innovation at gøre på, det er at booste et opslag, som Facebook selv foreslår. Du skriver et godt opslag, så foreslår Facebook. Vil du ud til flere mennesker? Boost. Og det kan fungere rigtig fint, hvis du har en Facebook-side med mange, der synes godt om den. Ellers, lad være at gøre det. Så vil jeg fortsat at bruge det, der hedder annoncer, den starter i stedet for. Men det kommer jeg på lige om lidt. Fordi når du laver et opslag nu, kommer du ud til ca. 10-15% af dine følgere, hvilket er rigtig fedt. Men hvis du booster mod folk, som synes godt om din side, så kan du komme ud med dit opslag til alle. Så det synes jeg er fint nok, det kan man godt gøre uden konsekvenser. Men hvis du skal måle op det mere, så bruger vi det, der hedder annoncer, vi starter. Ja, det var lige 5 grunde til, hvorfor man skulle være boostet. Det var glemt. Men det er, at når du booster et opslag, så har du ikke samme kontrol heller, og du kan risikere på det vise kl. 3 om natten. Facebook de kommer bare for at vise til så mange mennesker som muligt, i stedet for at du rammer de rigtige mennesker, så bare booster ud til hele verden. Så tror jeg, du kan glip af annonceformat, der sparker røv. Det er det, vi vil gerne snakke meget mere om nu. Så gør jeg bare det her. I skal oprette det, der hedder en annoncekonto, og det gør I i jeres Facebook-side, eller i jeres Facebook. Så opretter I en annoncekonto, hvor I kan lave annoncer fra. Så kommer I ind i en interface, som ligner det her egentlig meget. Så
så klikker vi på oprette en kampagne. Så man skal vide, hvad man gerne vil nu her, når vi kommer her. Så skal vi tænke over, hvad vil vi gerne med vores opslag, med vores annonce. Vi vil gerne have folk til at like vores side, hvor nogen gerne vil. Eller vil vi folk have ind på vores side? Vil vi have folk til at købe på vores side? Eller vil vi have folk til at installere vores app, eller også noget med, hvis jeg har nogen, der har det? Eller bare hvis man har noget lokalt. Øg kendskabet til det brand her. Rigtig gode funktioner, hvor Facebook selv går ind og vurderer, hvem har størst sandsynlighed for at like siden, gå ind på siden og købe. Så går den selv ind og vurderer her selv. Og her man kan spare penge i forhold til boost-funktionen. For der går Facebook ikke ind og vurdere. Den booster ud så mange som muligt for at bruge så mange penge som muligt, for at tjene penge til Facebook. Ligesom Google og Rap. Der står nogle penge i kassen. Så brug de her funktioner, hvis I skal lave noget andet end at booste jeres egne følgere. Og I kan også booste herindefra. Så brug annoncer, hvis der fremover, hvis I skal lave noget andet end opslag. Vi kan starte med en basal her. Det er rigtig mange folk vil. Have folk til ens hjemmeside. Så klik på den. Så kan den klikke 2 så. Så det første, vi skal gøre, det er at vælge, hvilket land vil vi lancere imod. Og vi sælger det. I sælger det til Danmark, eller måske sælger andre steder. Hvorhen sælger du ellers? Hele verden. Okay. Ja, principielt set er det jo også hele verden. Ja. Men så kan man for eksempel vælge, nu er den sat fra før, foredrag Tyskland. Og så måler vi mod hele Tyskland. Hvis vi synes måske, det er lige stort nok, og vi synes egentlig, det er federe bare med Randers. For dem kender vi. Og sådan en dejlig by. Det er en rigtig dejlig by. Det er en hyggelig by. Jeg bor i Randers. Ikke noget om Randers, vel? Nej, det er fedt. Det var et eksempel. Det tror jeg, der nok er i forvejen. Ja. Der kan man se her. Så har vi ramt Randers og omegn 17 km. Vi kan også sige, at vi synes, at det skal være lidt større. Så kan vi ændre på det her. Så kan gå fra 1 til 80 km i omegn. Og så kan du bare plukke flere steder ind eller andre. Så du kan ramme hele verden, hvis du vil, på samme tidspunkt. Men du vil få en kæmpe målgruppe, og det vil rulle en penge i løbet af et sekund. Men vi kan også vælge at bare sige kun by. Og så har den kun Randers by. Så hvis man nu vil ramme meget lokalt, hvis man har en bager eller noget, rammer man kun en gade eller noget, så det kan også sætte ind. Så det er et meget cool redskab til at sikre, at man rammer de rigtige steder. Det næste vil være, det er at ramme vores alder. Hvor gamle er de folk, der skal købe hos os? Så er det nogen, der skal sælge babytøj? Det er en del af sikkert, der er før. Så de er typisk 22 til 5. Ja, et eller andet skal stadig nogle for børn, bare. Man kan måske være 42 og sådan noget for børn. Ja, så er der bedsteforældrene, de kan også sagtens med. Det kan de nemlig, men så kan man med fordel målrette annoncer mod det. Kun det. Så der står, når man skal nok gaver til børnebørnene. Lige præcis, fordi det er bedre ikke stemmer det, fordi jo mere præcis det målgruppe er, jo billigere bliver det klikke ind til din hjemmeside. Okay. Så. Med sprog her, med mindre I skal ramme folk, som snakker et andet sprog, end det de snakker i Danmark. For eksempel, hvis vi skulle ramme internationale studerende i Danmark, kunne vi skrive engelsk med fordel, eller turister. Ellers behøver vi ikke pille ved, så står den automatisk dansk, fordi den ved, at vi er i Danmark. Så kommer det, hvor det bliver rigtig spændende. Hvor vi kan virkelig begynde at målrette på demografi og interesser og arbejdsstillinger, og jeg skal komme efter her. Så hvis vi nu sagde, at folk skulle have sælge ting til børnetøj, så vil vi gerne ramme forældre. Så plukker vi ind forældre. Så kommer den op og foreslå, skal det være alle, der er forældre, eller kunne lige bestemte aldersgrupper. Så ved Facebook simpelthen, hvem der har børn i den her aldersgruppe, og tænker, fint nok, så vil vi kun ramme småbørnsforældre. Man kan huske, man kan også lige sådan kigge herude, så kan man se, hvor mange mennesker man regner med at ramme dagligt, og hvor stor ens målgruppe er, det vil jeg sige. Det er meget fint redskab.
holde overblikket. Det skal være forældre med småbørn. Så kan vi sige indskrænkende at sige. Det skal også være en læge. Og så kan vi sige, at han skal have en stilling som en læge. Ja, fedt nok. Så han skal både være forældre, og han skal være læge. Og vi kan også, så kan vi sige... Og kvinde mellem 22 og 42. Ja, det kan vi sige. Og man kan også vælge kvinder. Det er ikke hver kvinder, der køber børnetøj. Nu kan man godt være kvinde og læge, Kasper. Nu sidder du ikke med Og det er overvægt af kvinder. Faktisk er der jo flere kvindelige læger end mandlige efterhånden. Der er i hvert fald mange flere kvindelige lægestuderende. Men grunden til, at jeg ikke det var, fordi jeg tænker, at der er kvinder, der køber børnetøj over det, end der er mænd, der køber børnetøj over det. Så det var egentlig grunden til, at man kan også bare sige alle. Eller kun det, så. Men vi kan også godt udlægge personer, hvis vi synes. Vi ved, at... Jeg skal komme et eksempel på det her. De skal ikke være interesseret i fælles. Det skal være nogle cykellæger. Det er mindre målgruppe. Ja. Nu snakker vi rigtig meget af det. Vi kan jo sagtens gøre det meget bedre. Nu er det bare vise de forskellige funktioner, du kan gøre her. Målrettet mod 2 personer. Ja. Meget konkret. Ja. Men det er i hvert fald for at vise, så kan vi sige, de skal ikke interessere sig for noget form for fitness. De skal lære, og de skal have forældre. Vi kan jo sagtens gå ind og yde de her, så at sige. Det kan godt være forældre med 3-5 år. Det foreslår Facebook selv en masse eksempler på. Den tænker, når I synes, det skal sådan her, så foreslår vi, at det kan også være 3-5 år, eller folk, der vinder børn. Og forskellige interesser. Så det er det tal, der kommer op, når du trykker på den rullegardin lige før, ikke? Ja. Der kom sådan et tal derude i siden. Ja, det er hele verden. Okay. Ja. Ja, fordi der er mange mennesker, der bor der i Danmark. Det er Danmark. Nej, det er hele verden, der du skal bare holde det herude. Du har set, det så meget snæver vores målproblem. Det giver mange mening. Og lige spørgsmål Er det baseret på, at man har lavet en af de professionelle Facebook-sider? Det er, du har altså Facebook-side. Eller er det lige meget, om det er en privat Facebook-side? Princippet er, når vi laver en annonce, vi driver folk til vores hjemmeside, så kigger de ikke på vores Facebook-side. Så når vi den annonceform, vi laver lige nu, så tager vi dem direkte fra Facebook og ind til vores hjemmeside, fordi vi har en produkt, vi gerne vil sælge på vores hjemmeside. Men er det så en Facebook-hjemmeside, eller er det en almindelig hjemmeside? En almindelig webshop-hjemmeside, for eksempel. Ja. Du kan også gerne besætte den til, at du skal have den til at gå ind på din Facebook-side. Hvis du har noget der, du kan promovere. Ja. Det kan du lige selv vælge. Men ofte, når man laver en annonce på Facebook, så vil du gerne have ind på din Facebook, din hjemmeside. Fordi det er der, du har de produkter, du skal sælge. Okay. Du er ikke interesseret i, at det kommer ind på din Facebook-side med det samme og sige, nej, det ser fint ud herinde. Det er noget, du har efterfølgende og tænker, det var fedt at handle her. Hvem var det? Lad mig lære mere om den. Så kan du gå på din Facebook-side, og så har du en masse gode videoer og live-videoer, som så poster til tips og tricks til købe babetøj i det rent størrelse. Okay. Fordi så når de køber, så kommer du op med følg os på Facebook, og så kan du følge dig på Facebook. Det der så er en anden god funktion af det er, når du har lavet en annonce her, og vi er færdige med det her, og vi tænker, vi laver ikke til annonce med en anden målgruppe. Så kunne for eksempel være forældre i 3-5 år. Så vil vi kunne se brugt for nylig, så vil vi kunne se de 3 brugt. Og så vil vi få en stjerne fra 1 til 5. Men hvor godt dine klarer sig. Så hvis vi nu har vi kun meget få interesser, men hvis vi har haft rigtig mange interesser på, så vil vi kunne se, okay, de her interesser, de fungerer, de her, de fungerer ikke. Så nu kan vi så ikke måle mod det, så fjerner vi bare det. Så det er også en meget fin lille ting, man gør det af. Og ellers er det bare at gå herud og vælge forskellige ting. Der er mange forskellige kategorier, man kan gå igennem her. Jeg tænker, at vi har ikke tid til at gå igennem det hele. Så kan vi også vælge noget her, som jeg synes er rigtig godt. Hvis du tilføjer en forbindelsestype og Facebook-side. Så enten at vælge folk, som synes godt om ens side i forvejen, fordi man ved, de synes godt om ens produkt, de er sikkert relevant at ramme. Men også venner, som synes godt om ens Facebook-side. Det kan være, at det giver et trust. Det ved jeg selv, når jeg kigger på Facebook. Det hedder for eksempel Jonas, han synes godt om cykler.
Den brede gris eller andet. Så tænker jeg, hvad er det egentlig? Det må jeg lige skrive op, eller hvad? Så kommer annoncen frem, og så han synes godt om det her. Så tænker jeg, det vil jeg gerne se, hvad det er. Så får man folk ind på den måde, fordi det skaber noget trust på den måde. Så det er en funktion, som jeg synes er rigtig god at bruge på væggen. Så skal vi vælge, hvor vores annoncer skal vises hen. Og vi har 5 forskellige muligheder. På mobiltelefonen, når I kører på jeres iPhones osv. På Instagram, det hedder Audience Network, som er, den er svær at bruge rigtig godt. Det er nogle samarbejdspartnere, Facebook har. Der er nogle dating-sider og nogle sportssider, og der er nogle forskellige sider på Facebook, så man kommer ind der, så bliver annoncen vist der. Det vil jeg foreslå ikke at bruge, fordi man er ikke helt sikker på, hvor de har mig inde derinde. Og så på computeren, når man sidder på computeren, almindelig Facebook, desktop, og så er den ude i højre side. Så er man ude i højre side på Facebook, når man sidder på computeren. Hver format det kræver nogle forskellige formater, kan man sige, af billeder og tekst. Så når I laver annoncer, så vil jeg foreslå jer, at I laver en annonce til hver af de her formater. Fordi som jeg viser det senere, så kan det godt se flot ud, hvis du laver en annonce til desktop, så ser den annonce ud til højre, fordi teksten slet ikke passer sammen. Eller på Instagram. Så vil vi vælge, mange penge vi skal bruge på vores Facebook-annonceringer. Nu har vi valgt, at vi vil bruge 100 kr. om dagen. Og det skal siges, de 100 kr. de bliver kun brugt, hver gang folk klikker på annoncen. Så du kan sagtens sætte et højt beløb, og så slet ikke bruge de penge hver dag. Det handler om, at folk skal klikke på din annonce. Du kan også vælge at sige, at det skal være et samlet budget. Så hvis jeg for en måned, vil vi gerne bruge 2.000 kr. for eksempel. Eller 3.000 kr. i det. Det man så vil kunne se, hvis vi havde en stor målgruppe, det er meget lille, men så vil man kunne se, at den vil vokse med, hvor mange mennesker man vil komme ud til herude. Så alt efter hvor mange penge du bruger, jo flere, jo færre mennesker der vil komme ud til. Men vi vil gerne gøre det en måned, det er super. Og når så skal I vælge budbeløb, så sæt den på automatisk. For hvis det skal gøre det manuelt, så skal I bruge en software, som kan regne ud smart. Og det er dyrt. Så brug automatisk. For hvis I sætter på manuelt, så kan I risikere, at Facebook de siger, at et klik til jeres link, det er 4 kroner hver. I har sat det til at være 3 kroner hver. I bliver sat ikke vis på Facebook, så I kan også sætte det til 6 kroner, så bruger I 6 kroner, i stedet for at bruge 4 kroner. Så det sæt den på automatisk, da Facebook selv kunne regne det ud så. Ups. Så kan man også vælge at sige, skal vores annonce køre hele tiden, eller kun på bestemte dage. Hvis vi nu kører weekendtilbud, så vil vi kun køre annoncerne fredag, lørdag og søndag, for eksempel. Så vælger vi bare fredag, lørdag og søndag. Ja, det er så hver dag, så klikker man her for eksempel. Så klikker man her, så skal de kun køre fredag kl. 9 til 12. Så det er også super smart, hvis man kører forskellige tilbud og nogle forskellige dage. Så har vi fået lavet vores målgruppe af vores budget. Så skal vi lave vores store annonce nu. Og hvad er det et dumt spørgsmål, men hvor får Facebook den viden fra, for eksempel sådan noget med folk og børn og sådan noget? Det oplyser man jo ikke, når man opretter en Facebook-profil, om man har børn. Der er Facebook sådan lidt creepy. Er det bare alt, når man søger på og sådan noget? Ja, der er Facebook sådan lidt creepy. Hvis du går ind og synes godt om babyudstyr, eller du går ind på en hjemmeside, som har plugin installeret, hvor du synes godt om, også på Facebook, så ved I også, hvad der er derinde. Hvis du har installeret det, der er Pixel på din hjemmeside, så ved de også, hvad der er derinde. Så de ved rigtig mange ting. Ja, de ved rigtig mange ting, som vi ikke ved, de ved. Okay. Så de er ret smarte med de ting, de ved om os på den måde. Så derfor ved de tingene. Ja. Så det kan også være ting, du synes godt på Facebook, eller bare ting, du klikker på Facebook. Det er alt, hvad du gør på Facebook. Og sådan også uden omkring. Jeg skulle sige, at det ikke også uden for Facebook. Og uden for Facebook, jo. Ikke? Jo. Det er det nemlig. Okay. Men så skal vi vælge, hvad for et format vi vil have. Kan de gå ind og finde ens navn på det? Så de ved lige præcis, at det er mig, der har gjort det, eller... Ja, det er også ind på Facebook, det vil de kunne finde. Det er ikke noget, jeg kan se. Det er kun Facebook, der kan se det. Ja, men Facebook, det er jo også mennesker, så der sidder, så der er faktisk nogen, der fysisk vil kunne gå ind. Ja, ligesom på Google er sikkert sådan, der ved, de ved også, hvem du er. Ja. Så det er sådan lidt uhyggeligt. Det kan køres ud for IP-adresser også.
Ja. Så den overvågning vil der være, uanset hvilken form for internettet du gør brug af. Ja. Så det er lidt skræmmende, men det er hvad vi lever af det. Men her, når vi skal lave sådan noget, så skal du først vælge, skal det være et billede, et diashow eller en video. Nu vælger vi bare et billede i dag, fordi jeg ikke er videolægner. Men så kan vi vælge, om det skal være et billede, eller op til 10 billeder i sådan et, sikkert set også på Facebook, roterende banner. Jeg foreslår, at hvis I har mange produkter, I kan fremme, eller ydelser, så brug den roterende banner med forskellige produkter. Der man så kan vise flere ting på en gang. Hvis du kun har et tilbud og en ydelse, du gerne vil sælge, brug det enkelt billede, der du så kan lave et større format af det billede. Jeg ved ikke, han har det ikke sådan en computer. Der er super godt billeder her. En vigtig ting er, at Facebook de har nogle størrelser, de gerne vil have billederne af, som står herovre. 1200 x 628 pixel anbefaler det, man bruger. Så det skal være den størrelse. Hvis ikke er det